Jeg har fundet et integral frem her. Vi skal prøve at se, om vi kan finde en løsning på. Det er et bestemt integral, så vi har nogle grænser, vi kan indsætte. Men udfordringen bliver at bestemme stamfunktionen til det her udtryk. Og når man sådan umiddelbart ser på den, så ser det faktisk ret grimt ud. Vi har noget med en kvadratrod nede i nævneren. Noget med x i anden og noget med x i tredje. Det, ja. Der er ikke sådan lige noget, der giver et overblik over den her del. Men lad os se, hvad vi kan gøre. Det første, jeg vil prøve at slippe af med, det er det her nede i nævneren, eller i hvert fald få skrevet det om, så vi slipper for den her plus 1. Så jeg vil egentlig gerne prøve at substituere den her x i anden med noget andet, så jeg siger u. Det sætter jeg til at være x i anden plus 1. Og det giver mig mulighed for os at bestemme den afledte du med hensyn til x, som så bliver udtrykket herover differentieret, så det giver noget med 2 gange x, så langt så godt. Og så kan vi egentlig bare prøve at få isoleret dx, det giver så noget stil med dx skal være lige med du delt med 2 gange x. Og så skal vi lige huske, at vi har lavet den her substitution, og det her bliver faktisk en del af substitutionen, vi kommer til at arbejde med. Så lad os prøve at indsætte det i udtrykket. Vi har stadigvæk, jeg må faktisk egentlig lige skrive grænserne her lidt mere tydeligt, sådan at det er, at vi har x, der er 0 i den ene grænse, og vi har x, der er 4 i den anden grænse. Fordi når vi laver substitutionen, så skal vi også ændre, hvad det er, vi integrerer med hensyn til. Det er det, der er hele ideen med substitutionen. Så nu bliver grænserne den øvre grænse, u lige med, og så tager jeg 4-tallet her og sætter ind på x's plads her. Så 4 i anden, det er 16 plus 1, det er 17. Og den nedre grænse, u lige med 0, sættes ind på x's plads, så 0 i anden, det er 1, eller 0 plus 1, det giver 1. Sådan der. Og så skal vi have byttet om på indholdet herover. Der har vi x i tredje, kan vi ikke umiddelbart gøre noget ved, så den får lov til at blive stående. Og så det vi har nedenunder, ser vi om vi kan gøre noget ved. Der har vi kvadratroden, og så havde vi x i anden plus 1. Det var også det vi kaldte u herop, så nu skriver jeg kvadratroden af u. Og så gange med, og så skal vi finde vores udtryk for dx. Det var blevet til du delt med 2 gange x. Så langt så godt. Vi har lidt et problem, fordi vi har noget x, der står tilbage her, og resten er u. Men vi har også nogle x'er, der går ud med hinanden, så det kan faktisk være, at vi får ender og kanterne til at hænge sammen her. Lad os lige prøve at se. Sådan der. Vi havde x i tredje delt med 2x her. Den der total tager vi ud foran, fordi der bliver gang på det hele, så det er en faktor, vi kan hive ud foran. Så der er en halv ud foran nu. Så har vi x i anden delt med kvadratroden af u med hensyn til u. Nå, så kunne jeg godt tænke mig at få den her x i anden til at minde en lille smule mere om det her op, fordi så kan jeg slippe af med x i anden her. Så nu siger jeg lige, jeg lægger en til, og så trækker jeg en fra op i tælleren. Og det må have den effekt, at det egentlig ikke ændrer på værdien af udtrykket, men jeg ændrer på, at jeg kan, eller nu gør jeg sådan, jeg kan genkende en del af udtrykket. Så den her x i anden plus 1 kan jeg nu erstatte med u. Og så har vi faktisk et udtryk, vi noget lettere kan håndtere. Så nu har vi u minus 1 delt med kvadratrod u integreret med hensyn til u. Så langt så godt. Nu kan vi splitte den her op i to udtryk, der indeholder u hver især, og integrere dem en af gangen. Så vi har en halv integral her fra u lige 1 til u lige 17. Der har vi u delt med kvadratrod u. Det er det samme som u opløftet i 0,5. Opløftet i en halv.
så har vi minus herfra. Der er så u delt med, eller 1 delt med kvadratrod u, altså u opløftet til minus 0,5. Og det hele integreret med hensyn til u. Og nu begynder vi pludselig at have noget, vi har en chance for at håndtere. Så lad os lige tage et skridt mere. Så nu skal vi have bestemt stamfunktionen til hele udtrykket her. Og når vi finder stamfunktionen, så er det den her sammenhæng, vi skal bruge med dx af x i n, er det samme som n gange x opløst til n minus 1. Hvis vi nu prøver at flytte lidt rundt på den her størrelse, så vi i stedet for n minus 1, sådan der, så kan vi prøve at øge værdien af det hele her, sådan at vi i stedet for n minus 1, så siger vi n minus 1 plus 1, det bliver så 1 plus m. Og så har vi x i n her. Skal lige se, om jeg får gjort noget fornuftigt ved den her del. Ja, vi skal i hvert fald have et n herover, for ja, så hvis vi nu skriver det her sådan x i m, og så har vi x i m plus 1, så 1 delt med m plus 1, dx, sådan her. Ja, det blev lidt kluntet. Men der kan vi se, hvis vi har den her, så skal vi gå et skridt op til her. Så vi har potensen her, så lægger vi 1 til, så vi har 1 delt med 0,5 plus 1 gange med u i 1,5 minus, og så har vi den her minus en halv, hvor vi flytter ned foran, lægger 1 til, så det er den her størrelse, gange med e i, nej ikke e i, men u opløftet til 0,5, og så skal vi indsætte grænserne, øver lige u lige 17, nedre grænse u lige 1. Og så er vi faktisk til vejs ende. Lad os lige se, hvad vi får gravet ud af det her. Vi har en halv gange, og så parentesen her, 1 del 1,5. Det kan også skrives som 2 tredjedel gange med, så vi 17 her opløftet i 3 halve minus, så bliver det 2 gange 17 opløftet i en halv. Og så skal vi sætte den anden grænse ned eller ind. Sådan. Og så mangler vi for simple udtrykket her. Lad os se, hvad vi kan finde ud af med det. Vi har nogle et-tal og opløftet i forskellige potenser her. De går heldigvis ud med hinanden. Men ellers tror jeg ikke, vi kan komme meget tættere på det, end at sige, at vi har lige en kvadrat ud 17 her, vi kan hive ud foran. Kvadrat ud 17 gange med, hvad bliver det så? 2 tredjedel gange 17 minus 2, og så har vi 2 og minus 2 tredjedel plus 4 tredjedel. Så det giver et udtryk i stil med det her. Det kan være, at vi lige kan se, om vi kan få en lommeregner til at se på det her. Så
Sådan der. Og jeg skal lige se, om jeg kan få delt skærm her. Så nu har jeg en lommeregner herover, der kan hjælpe mig med at finde et resultat. Så det er noget med en halv gange med kvadratroden af 7 gange med 2 tredjedel gange 17 minus 2 plus 4 delt med 3. Parentes slut. Enter. Så på den her måde, der får jeg en værdi, der hedder 19,9078 som numerisk værdi af integralet. Sådan lidt en længere tur at finde frem til værdien, men jeg håber egentlig ikke, der er noget skræmmende i de enkelte skridt. Det er noget helt andet at sætte sig ned og tage opgaven her fra starten af, og så sige, okay, jeg ved præcis, hvad der skal ske. Men det, jeg har gjort undervejs, det er, at jeg har lavet en enkelt substitution, og så har jeg flyttet lidt rundt på tingene, og så fik jeg en god idé hernede med at erstatte x i anden med x i anden plus 1 minus 1, for at gøre det muligt at anvende den her substitution. En anden måde, man kunne have gjort det på, er at se herover og sige, jamen okay, nu havde x i anden til at stå her, hvad skulle der så stå i stedet for? Hvis jeg havde flyttet det her et tal over på den anden side, så var x i anden blevet til u minus 1, hvilket også det, der kommer til at stå her. Så det havde været en anden måde at kunne se det på, i stedet for at sige, vi lægger en til, jeg trækker en fra, det gør ikke nogen forskel. Godt. Jeg håber, det giver lidt overblik over, hvordan man også kan anvende substitutionsmetoden på lidt grimmere integraler.